Hold kæft, mand. Det er fandme smart, det her. Jeg tror sgu lige, vi står bilisten fra. Står sgu i Amsterdam, og så står sgu lige og tænker, hvad er det en god forretningsidé til jer derude, som står her i finanskrisen. Prøv at se. Det får mig sgu til at tænke, Martin Thorborg, Du har sgu opfordret nogle gange til at lave nogle gode idéer, må jeg skulle sige. Altså, prøv lige at se her. Det er sgu Amsterdam om igen, det her. Det må jeg sgu nok kende. Og her går jeg sådan lidt småfuld og går og tænker efterladt de andre herovre med baren. Og tænker, hold da kæft, en god idé. Det er pomfritter. Altså, nu selvfølgelig med her. Det er sgu pomfritter. Det er, det er sgu det eneste, de lever af. Og så tænker jeg sgu bare, hvad kæft, mand. Altså, jeg har været på Børsen, jeg har været gartner, eller alt muligt. Men det der, det er sgu også den bedste dag, udover den Anne-Mad Martin, som du har lavet. Det må jeg sgu sige. Så, det er egentlig frem til som en pointen her, det er, forestil jer, at Coca-Cola leverer nogle sodavand. Se der. Og resten er lavet af nogle pomfritter, du ved, som leveres fra Metro af. Det var sgu nok sige den bedste del, jeg har set længe. Du skal bare lige det. Prøv lige at hoppe med derude, ikke?